Kæmper I også med sygefraværet i jeres virksomhed, så har vi faktisk et rigtig godt tilbud til dig, som er leder, HR-ansvarlig eller arbejdsmiljørepræsentant. Vi laver nemlig to stærke sygefraværskonferencer, en i Aarhus, en i København, og det gør KABI sammen med lederne. Vi ved godt, at det her med sygefravær, det kan godt være svært at gå fra de gode intentioner og så til faktisk at få lavet det handling, som skal til for at nedbringe sygefraværet. Så derfor har vi inviteret nogle stærke fagfolk, nogle forskere og nogle topledere, som selv har lykkes med at nedbringe sygefraværet. Og så har vi lavet nogle spor, sådan at du kan få åbnet lidt mere for værktøjskassen og se, jamen, hvad er det egentlig, du kan gå i gang med, når du kommer hjem i din virksomhed, sådan at du er handlingsparat, når du kommer hjem. Så gå ind på KABIs hjemmeside på kabiweb.dk og tilmeld dig.